sød og gå helt frem til hende. Puh. Han er jo for grim. Men der er bare alligevel en grundstruktur af, at man kan se, at han har været tynd engang. Jeg vil skulle sige, at det som man siger på engelsk, du er fuldstændig unfuckable. Er du dreje rundt? Men er simpelthen så grim. Jamen, jeg ved, jeg kan blive rigtig, rigtig smuk. Jeg skal nok gøre mit allerbedste. Det kan jeg godt tænke, at det ikke er helt egnet hertil. Og lidt smil. Men jeg synes i det hele taget, hvis du kigger på de tænder der også, altså det hele skal bare skiftes ud. Og de der kindben, der er jo slet ikke nogen markeringer overhovedet. Men jeg giver ret i, at øjnene godt kunne blive løftet lidt. Der er lidt poser. Men har du altid været så grim? Ja. Hvordan har du det med din penis? Altså, jeg vil sgu ikke gå ud på gaden, hvis jeg så ud, som han gjorde. Det ved jeg sgu ikke. Men det kan godt være, jeg er ret. Du er med i Extreme Makeover. Velkommen. Ja. Ja. Skatter? Skatter? Har du lagt en lort? Skuffen? Nej. Så må det være Mettesund. Det har blot hans svar på truslen om yderligere tysk fremrykning. Der er det træ, der medgik i rundgården Fyrkat og Trilleborg, så fæstningen med Aggersborg blev anlagt i Limfjordens. Jeg tror, du skal have pik! Jo, det vil vi nemlig gerne. Den er så stor og flot og... lige som du kan lide den, Karina. Ja. Ikke med din klamme kusse. Du får aldrig pik! Jeg har bare ikke fået pik så længe. Jeg har virkelig brug for pik i nettet. Skal jeg bare gå derhen? Ja. Det her, det er bare for vigtigt til mig, det her. Og Janus, prøv lige at slappe af. Nej, jeg tror sammen i her. Janus! Janus! Jeg vil have flotte pik! Giv mig pik! Janus! Jeg vil have pik! Jeg vil have hamflottes! Jeg vil have hamflottes pik! Trine? Trine? Er det noget, du skal smage? Det smager godt. Fedt. Jeg gik ned for at købe en i bruse. Jeg gik ned, og vi gik på Skinkatusen. Og det gjorde ondt i hovedet. Ja, ondt i hovedet. Brosen er min daglige tur. På
så flot. Man får lov til at gå ned og købe vilden i Brugsen, og det er sved at få pølse op i numsen, og det gjorde ondt i måsen, ja, ondt i dåsen. Brugsen er min daglige tur, kunderne ligger på lure. En mand er intet behov, når blot man får lov